pladsen har vi i øjeblikket Karina Skov Troelsen, som vi jo så lige for et par ryttere siden, der i helt forrygende stil havde fejlfrit i anden fase i tiden 27,89. Derudover er der ikke noget, der har ændret sig i toppen af klassen, mens vi har været uden lyd. Som nummer 2 i øjeblikket ligger Karoline Vistesen Gravesen, og på en tredje plads har vi Michael Erdmann Henriksen. Og jeg minder rytterne om, at vi efter start nummer 38 har en kort pause til klargøring af banen.